laver til fodbold, fordi det er bare sjovt at bevæge sig, og man får nogle mega gode venner, og så er det også bare sjovt at lave noget andet, end andre gør. Jeg går til fodbold, fordi jeg elsker fodbold, og jeg vil gerne blive en fodboldstjerne, når jeg bliver stor. They call me crazy cause I'm facing all my giants. They try to scare me into thinking I can fight it. They tell me I should never even think of... I B93, der tror vi rigtig meget på, at drenge og piger skal være lige. Og når de når en vis alder, så får de også deres egen træner. Og vi har ansat vores børneudviklingstræner på pigesiden, som hedder Mads, som vil sørge for, at pigerne får en tryg vej igennem deres forening i B93. They tell me I should never even think of trying. But that's just me, I'm gonna live out in defiance. Det er fedt på grund af, at man kan have det sjovt samtidig med, at man kan bevæge sig og få nye venner og alt sådan noget. Jeg synes også, det er mega fedt, og jeg synes, det er ærgerligt, at der ikke er lige så mange piger, der skal. Så jeg synes bare, flere piger skal spille fodbold. Det er bare, det lyder så fedt. Så bare spille fodbold. Det er sjovt.